Hej alle sammen. Vips her fra Brise FC. I dag er den 14. marts, så det betyder, at det er søndag i dag. Og hver søndag, som I ved, der kommer jeg ind på Instagram og ser en hel masse clips fra jer derude, der har været inde og lægge et klip op. Og så skriver et hashtag Brise FC. Der går jeg ind og kigger på de her videoer og ser, hvordan det ser ud, hvordan jeres tricks bliver lavet. Hvad vi lige måske kan ændre en lille smule på, for ligesom at måske give noget feedback til jer. Og vi ændrer lidt i formatet i dag. I kan se, at jeg sidder ikke hjemme foran mit skrivebord. I dag der står jeg herude og står med en bold i hånden. Og det er fordi, vi ændrer lidt på formatet. Måden vi gør det på, det er, at jeg går ind på telefonen her og ser de klip, som jeg nu skal se. Jeg prøver at se så mange, som vi nu lige kan nå. Og så bagefter, så skal jeg prøve at se, om jeg kan lave de samme tricks, som de videoer, jeg ser på telefonen. Så hvis I synes, det kunne være rigtig fedt, så giv gerne videoen allerede et like nu, og husk at abonnere på kanalen, og så ellers bare følge med. Nu er vi kommet herind på Instagram under hashtag BriseFC, og jeg tænker bare, at vi skal se den første video. Jeg ser den her på telefonen, og I kommer også til at se den på skærmen på samme tid, så vi ruller lige lidt ned her. Så tager vi lige den første her. Det er Robbjerg_fstyle. Han laver det, der hedder en klipper. Det vil sige, at han lige tager den om på foden, den skal lige balancere, og så skal den op igen. Prøv lige at se længere mere på foden, og op igen. Så prøver vi lige, jeg lægger lige telefonen fremme, så skal jeg prøve at lave det samme trick. Og nu prøver vi at se, hvordan det kommer til at se ud. Der. Ja, det var nogenlunde. Ja, vi prøver lige en gang mere. Tæt på. Så ser vi lige, om vi kan lave den helt ordentligt. Prøv lige her, stille og roligt jongleringer, og klipper. Ja, sådan der. Godt gået, Alexander. Så kigger vi videre her, går vi lige ud her, så ruller vi lidt ned. Se, hvem har vi her? Det er fstyle_vindfelt. Jeg kan se, jeg har været inde og like videoen, det er en, jeg har trænet med i min online træning, som jeg også kører. En lille smule, prøv at tænke på højden, og måske også tænke på det her med, om vi lige skal prøve at skyde den en lille smule fremad. Så du tvinger dig selv til at skal strække dit ben noget mere. Ja. Ja. Ja, det så rigtig godt ud, det der. Hvor jeg fungerer som træner, og skal prøve at give nogle tips og tricks til, hvordan man kan blive bedre. Og Windfeldt her, hun laver en dobbeltjørn rundt. Hendes første dobbeltjørn rundt. Virkelig stærkt gået. Læg mærke til god stil. Og så en fed reaktion til sidst, hvor man er helt i chok. Nu skal vi lige prøve at lave den samme. Jeg holder bare lige telefonen i hånden den her gang. Så nu prøver vi her at zoomere lidt. Op. Dobbeltjørn rundt. Prøv lige en gang mere, for at den lige bliver lidt mere clean. Sådan der. Ja. Så prøver vi at se videre her. Så tager vi den næste her. Det er Isak_Lund_N. Faktisk også en af dem, jeg har haft med i mine online træninger. Rigtig fedt. Der er to hop du world og en AMATV. Og hvad kommer mere? Jorden rundt, jorden rundt. Sådan der. Og nu hørte jeg sagde online træning. Det er fordi, jeg kører rigtig mange online træninger, hvor det så er mig, der er som underviser. Og så skal jeg prøve at give nogle tips og tricks til, hvordan er det, man kan blive bedre med det tricks, man nu lige er i gang med. Ja, sådan der. Stærk gulle. Kunne du mærke det der? Der får du bevæget kroppen med ud. Du får hoppet en splitsekund senere. Og så sidder den lige i skabet. Det er virkelig, virkelig godt arbejde, Gulle. Stor respekt for det. Så hvis det kunne være noget for dig, så hop ind på Instagram på min profil, freestyle_webs. Skriv til mig privat, så finder vi ud af noget med en træning. Lige nu er der mulighed for, at hvis man ikke har prøvet at træne med mig før, så kan man få de første 30 minutter gratis. Og derefter, så kan man så booke en træning. Så kontakt mig, hvis det kunne være noget for jer. Og så prøver vi lige nu, og skal prøve at genskabe Isaks tricks her. Og vi prøver lige at se den en gang mere. Vi prøver lige at se, om vi ikke kan gøre det. Så vi laver det synkron, som vi gerne vil. Så vi tæller lige jongleringerne. Hop duel, hop duel. Ja, okay. Vi prøver at se, om vi kan køre den her. Ah, tæt på. Tæt på. Prøv lige igen.
Isak, hvad sker der for mig? Kan du ikke lige hæppe på mig, Isak? Og jer derude, hæppe på mig og skriv i kommentaren, hvis I tror, jeg kan lave den. Hvis jeg ikke kan, så er det ærgerligt. Vi prøver lige igen. Der kom den. Måske ikke lige så clean, men sådan kan det gå. Så bladrer vi lige lidt ned her. Så hvem har vi her? Det er Elias. Underscore street underscore soccer. Se lige hvad han laver igen. TATV AMATV. Okay. Skal vi lige prøve den her fede reaktion. Godt gået, Elias. Ja, vi prøver den lige. TATV. Den var ikke for god. Og læg mærke til, jeg får ikke min TATV særlig højt op. Det er hold den lavt ned. Lige så stille. AMATV. Sådan der. Det kan man også se, nu prøver vi lige at se Elias' forsøg igen. Holder den rimelig lavt ned, og så kommer AMATV'en bagefter. Det er rigtig godt gået, Elias. Så tager vi den sidste her. Hvem har vi her? Det er F-Style underscore Julie. Vi ser den lige en gang mere. Jorden rundt, crossover, jorden rundt. Okay. Skal vi ikke prøve at se, om jeg kan lave det samme her? Nu lægger jeg lige telefonen fremme. Så prøver vi lige at se, om vi kan køre den. Så vi siger lige så stille jongleringer. Jorden rundt. Ej, det er skidt. Vi prøver igen. Lige så stille. Jorden rundt. Hvad sker der? Julie, altså. Sig noget til mig. Sådan der. Vi prøver igen. Jorden rundt. Crossover. Jorden rundt. Crossover. Jorden rundt. Sådan der. Tog lige et par stykker mere. Det var alt for den her video. Jeg håber, I synes, det var fedt at se med. Og hvis I endnu ikke har gjort det, så husk at give videoen en like. Og husk at abonnere på kanalen. Og hvis det nu er, så kan I altid gå ind på min profil på Instagram, freestyle_webs. Kontakt mig, hvis I har brug for hjælp til nogle tricks, så skal jeg nok stå til rådighed. Hvis I har lyst til at træne sammen med mig, med mig som underviser, kontakt mig, så skal jeg nok svare tilbage. Jeg vil hjertens gerne hjælpe alle dem, jeg kan. Skriv til mig, så skal jeg nok tage fat i jer. Og ellers husk, ind på brisakademiet.dk, der kan I også komme ind og se en hel masse videoer med forskellige tricks, som I kan øve på. Samtidig kan I også købe Bris FC Merch. Så husk, ind på brisakademiet.dk. Og ellers, så ses vi bare i næste video. Hej hej. Så bladrer vi lige lidt ned her. Så hvem har vi her? Det er Elias. Underscore street underscore soccer. Se lige hvad han laver igen. TATV. AMATV. Okay. Skal vi lige prøve den her fede reaktion. Godt gået, Elias. Ja, vi prøver den lige. TATV. Den var ikke for god. Og læg mærke til, jeg får ikke min TATV særlig højt op. Det er hold den lavt ned. Lige så stille. AMATV. Sådan der.